Jeg vandt 3 guldmedaljer, sat 2 verdensrekorder og vandt 2 sølvmedaljer. Jeg hedder Lene Nørbø, og jeg er faktisk 60 år. Selvfølgelig er det smadkoldt. Skidekoldt. Lige så stor som udfordringen er, lige så stor er den gevinst, man får som overskud i hverdagen. Jeg tænker, hvis du fik den idé lige nu at skulle svømme 1 km i det kolde vand, så tænker jeg faktisk, at det ville være rigtig farligt for dig. Det kræver, at kroppen holder op med at kun ønske at flygte, når man kommer i. Og nu tager jeg så min kåbe på, og så går vi mod badet. Det er sådan et helt særligt fællesskab, det der med at fryse sammen og hygge sig bagefter.